Så hvilket til det næste her på tabt. That's it. Jeg så også lige her på Footdraft, og så pakker noget. Jeg har lige fået en, der hedder et sort kort. Det er mit hold. Sådan der. Men jeg er simpelthen kommet op for tabt igen, og vi skal ringe op en gang til. Så vi skal åbne nogle poletter i dag. Og så ringer vi op til sidste video. Så vi kan skulle lige en, der hedder Henrich, eller et eller andet face. Jeg har Modric, eller jeg har en, der hedder Kroos i blå. Og jeg fik lige fra på gas. Yes, det er perfekt. Ja, tak, Anton. Jeg kommer til at lave på en. Anton, hvad hedder serien? The Case. Perfekt. Så der kommer jeg til at lave på. Jeg skal nok sige, jeg kommer til at lave 5 serier på min kanal. Max er gangen. Så der kommer ikke det, fordi jeg synes, der er for mange kanaler. Nej, for mange kanaler, ja. Godt sagt, William. Det er lige det, de hedder. Yes, men vi er endt sammen med det. Bare sådan noget, ham der hedder Best Boats. Best Boats, yes. Nej, han er god til at lyve, det ved jeg godt. Han er bare det værste af overlægger. Eller, jeg mener overhovedet ikke noget overlægger. Ja, så fik lige Lewandowski i, og det sender jeg til Martin det her. Så fik Lewandowski i, hvad hedder det nu, Anton? Og jeg fik også til stikken. YouTube. Jamen, William, du skal sgu ikke være død med døgneslagen, vi optager. Du optog faktisk. Ja. Shit. Men nu er man lige en pakke med. Så vi så åbnet 2 gange. Okay, jeg fik en ny. Hvem er det? Argentina. William, folk gider sgu ikke høre på det der. Skriv noget i kommentarer, hvis der ikke er nogen, der hører på det. Eller også bare gå ud af videoen, så vi kan få noget vist. Hold kæft, Anton. I skal ikke gøre det, Anton siger. Han er bare sådan her. William, nu dør jeg. Jeg kan ikke komme op med det. Jeg kan ikke engang huske vejen med det. Du abonnerer mig på YouTube, gør du? Du abonnerer mig på YouTube, gør du? Godt, det håber jeg også. Gør du? Ja. Okay, sådan der. Okay, vi sidder bare til. Og så fik jeg får alle mulige gode spillere lige nu. Det er perfekt til YT for alle gode spillere. Dejligt. Så jeg tror, vi ikke kan spille den op. Jeg tror det bare, jeg lige stopper videoen. Og så ved jeg godt, det der med, at jeg ikke kan se min skærm. Det er fuben irriterende. Men så tænker jeg, så optager vi sådan her. Er det ikke fint, når vi optager sådan her? Så det var, at vi går ned i casino bagefter igen. Så lige nu, så går vi ind her fuldstændig. Siger hvad? Ja, flækker er lige meget bedre. Jeg elsker flækker. Så jeg skal vide det, hvor sjovt det er at flække Anton. Let's go. Ja, Anton, har du ikke fortalt dit eget navn til YT? Har du ikke? Nej. Han hedder ikke Anton. Nej. Han hedder Åge. Nej, for helvede. Du sagde ikke sige dit navn. Jeg kan selv gå ind og tjekke min kanal ud. Han hedder Åge. Han hedder Åge. Eller undskyld, var det Karl Åge? Jeg kan nogle gange kende forskel. Hvad er en bogkig, vi også skal åbne? Ja, folk synes ikke, det er sjovt. Folk synes ikke, det er sjovt. Det er kun mig, der synes det. Du flipper ikke ind, hvad? Se. Igen. Okay. Og så siger han også, okay. Ja, klart. Nå, men det bliver sådan lidt en flækket video, det her. Men nu skal vi give Anton fingeren. Og bare sige lidt, jeg gjorde det faktisk. Hvad gjorde du? Går vi ind og voter. Hvad? Nå, jeg kan ikke vote sådan der. Perfekt. Kom så. Giv mig en sæt på. Nej. Fordi det er du, Anton. Jeg tror, vi tager de der, og så den der, ikke den der. Nej. Det der. Men jeg glæder mig til, at vi kommer op i de andre, eller bange faktisk. Altså, jeg er jord i håret. Jeg skal jord i håret. Det passer sgu ikke på mig igen. Hvis du gør det, så slår jeg dig. Det ved du godt, jeg ikke gør. Kan du slå mig? Jeg ser, hvor sjov han er. Jeg tror, han tør at slå mig. Jeg flækker dig op efter. Ja. Skal vi lige vise mine skills i PvP? Hvem er bedst også til PvP, Anton? Det er mig. Der er dårligst. Ja, det tænker jeg nok, du vil sige. Skal vi trykke lige op? Skal vi ikke optage en video bagefter inde på... Altså, det er sgu da ikke noget, man siger en video på helvede. Vi skal ikke optage en video bagefter. Jo, det skal vi. Okay. Altså, det er sgu da ikke noget. Okay. Hvad du laver? Det er du så fucking min video op. Altså, ja, det bliver sgu da lige så fucked up.
Okay, nå, jeg glemte at fortælle, hvad jeg får i packs, hvis I gerne vil vide det. Åbner du packs? Nej. Og vi får Moratata. Han hedder sgu ikke Moratata. Og han hedder Morata. Moratata. Oh my god, Jeg skal tage Moratata. Ups. Som en af mine venner kalder det cringecraft. Jeg tror på det. Det er bare fordi, du ikke kan finde ud af det. Hvad? Martin og Oliver kalder det cringecraft. Det er bare fordi, du kan finde ud af det. Det er nødt til at blive grint med det, så ikke selv gør til det. Det er klart meget. Hold kæft, hvor er jeg kommet til det spil. Ja, jeg fik lige en guldspiller. Shit, jeg glemmer helt at spille Minecraft, når jeg sidder her på kortene. Det bliver da en mega fed video, det her. Er I glade? Ja. Men til gengæld optage, det skal I være glade for. Så lad os se. Nej, det er faktisk rimelig sjældent, du gør det. Er det? Jeg synes, det er tit, jeg optager. Tips? Jeg optager fra hver 5. uge, ej, det er jo ikke. Gør du? Johnson. Jeg fik sgu da en, der hed Johnson. Nej, det er Ferrari. Det er Ferrari, skud kan Ferrari. Vi har bare sådan, det er kun mig på Jo, de synes alle sammen, så jeg er sjov. I gør, de skal lige skrive i kommentaren, jeg er sjov. I får 1000, hvis I siger det. Hej, Anton. Hvem er sjovest? Mig eller Anton? Jamen, jeg skal lige gå ind og skrive på alle dine videoer. Nu? Ja, klart. Nej. Jeg skulle da sådan til, at jeg finder dig. Fuck! Pink! Det er mandligt! Appetitten. Det er ligesom Antons mode. Appetitten, det betyder apotek. Det gør Anton. Nej, det var dengang, hvor jeg fangede på min lillebror og min stemmebånd. Jeg får sådan en anden, jeg spiller lige nu. Det er bandet for super awesome. Ja, det er fandme noget, alle gider at se. Jeg blev bandet. Fucking irriterende. Dansk Minecraft 21. Så er min sær derinde fra stoppet. Ja. Og hvad? Super awesome. Ej, det vidste vi ikke. For helvede. Noget nyt er sket i Vejle. Vejen. Ja, Vejle, det er bare godt at lige at sige. Hvad du laver? Jeg sidder der i den video. Du skal sgu ikke så starte. Altså, det er det nyeste. Vi optager på YT, imens vi ser min video. Så det er Anton. Der er bare en black screen. Sådan der. Jeg fik en, der hedder Kudago. Nu trykker han op for satan. Tjek. Yes. Sluk det ned. Jeg ved ikke, om de kan høre det på videoen. Okay, jeg tror lige, vi skal lade med videoen, og så gør vi sådan her, når vi ranker op. Så perfekt. Vi ses lige om lidt. Og så er vi tilbage, og vi står lige her, og vi skal til at ranke op til... Ja, så tak for Mongolien. Det er sgu da perfekt. Okay. Nå, men ja, så er vi tilbage, og vi har lige... Nå, jeg glemte... Nej, nu kan I ikke se min video. Jeg håber virkelig, I kan se min skærm. Nu skal vi ikke se min skærm. Altså, så lige stop. Jeg skal ikke se min skærm lige nu, men jeg har i hvert fald prøvet at gøre den til en lortet tilstand, så nu så smider vi lige alt det her. Det er perfekt. Og så smider vi det i mit indertil, så har vi det her. Hvad laver du? Okay, men jeg får røget ting på den anden side, jeg havde, inden jeg kan ikke se det engang. Hvad laver du? Men hvor er det så? Okay, det er sådan en boom. Hvor ranker man op henne? Og her. Rank op til fanget. Ikke. Der er kun en, der skal ikke. Tak. Kate. Hvad så Kate? Så jeg tænker, hvor vi ses bare i næste video. Farvel.